således. Årets Sister er en person, der på alle måder lever Sisterånden og fungerer som en fantastisk ambassadør for vores fællesskab. Med en uovertruffen passion og et smittet engagement deler denne person sine erfaringer med alle, der krydser hans eget vej og skaber inspiration og motivation, hvor end hun går. En ægte Sister-ambassadør lever ikke kun i Sisterånden under selve arrangementet, men i hver års 51 andre uger. Du er altid en del af fællesskabet og spreder glæde ved Sister til både nye og gamle Sisters, og med din begejstring skaber forventning og begejstring omkring fremtidige Sister-oplevelser. Gang på gang har vi set dig løfte ikke kun dit eget netværk, men hele Sister-fællesskab ved at sørge for, at alle løfter i flok. Dit bidrag går langt ud over dine egne interesser. Du er en drivkraft for fællesskabet og en inspiration for os alle. Prisen som årets Sister går til dig for din enestående dedikation, dit store engagement og din evne til at gøre Sister endnu stærkere. Årets Sister 2025 går til René Nørberg.